Hvis vi skal videre i processen omkring forholdet mellem israeler og palæstinensere, så er det altså nødvendigt, at der kommer en græsrodsbevægelse. Der er en græsrodsbevægelse. Fordi politikere har jo den svaghed, om man så må sige, at de skal genvælges. Og derfor er det vigtigt for dem at mærke, at der er en folkelig bevægelse, der eventuelt kan give dem stemmer, hvis de følger denne bevægelse og dens synspunkter. Og derfor gælder det altså om at demonstrere den bevægelse, og det kan ikke gøres meget bedre end ved de metoder, som Peres Fredscenter anvender. Og det er at bringe almindelige mennesker blandt israelere og almindelige mennesker blandt palæstinensere sammen. Sandheden er jo, at begge befolkningsgrupper drømmer om fred, længes efter fred, men ikke rigtig har de midler til rådighed, som kan skaffe os det gennembrud, vi skal have. For at styrke den opinion, så er den metode, som Peres Fredscenter anvender, i hvert fald en af de metoder, som er en forudsætning for, at politikerne en skøn dag vil turde tørre at gå videre i fredsbestræbelserne. Jeg synes, det er utrolig vigtigt arbejde, fordi Peres fredsvenner kan komme og fortælle os danskere, som mange gange lader sig vildlede, nu vil jeg selvfølgelig sige vejlede, men mange gange også vildlede af vores ellers så udmærkede medier. Vi har det problem, at for medierne er konflikter og uro og demonstrationer og så videre det stof, mens fredelige tiltag, det interesserer ikke pressen. Og det er ikke bare et postulat. Det er så mange gange, at jeg har oplevet det. Og derfor er det utrolig vigtigt, at vi også hører om de positive tiltag. Om de ting, der ikke er ballade, men netop er et fællesskab. De kommer ikke i avisen, de kommer ikke i medierne. Derfor er det, at der bliver gjort et arbejde for at bringe budskabet til os om, at der er altså seriøse tiltag i Israel og Palæstina, der arbejder for, at denne her konflikt endelig skal få en ende. Og det er meget vigtigt, at vi får den orientering herhjemme også, og derfor synes jeg, at det arbejde, der gør os, er beundringsværdigt.